Kan man overhovedet blive nervøs, når man har spillet i 40 år? Altid. Altid nervøs. Det samme som da man debuterede. Det er jo forfra hele tiden. Okay? Sådan er det. Hver aften, forfra. Så går man op og spiser sig selv, og så lader man op, og så er man nervøs næste dag igen. Sådan er det. Det bliver aldrig anderledes. Jeg synes ikke, der er noget. Er der hul igennem, Thomas? Men sidder det ikke på ryggraden efter alle de her år, I har spillet sammen så mange gange? Vi har ikke nogen ryggraden. Det er det, jeg mener. Vi har ryggraden som en regnorm. Så der kan det ikke sidde. Nej, det gør det ikke. Det gør det ikke. Bliver det ikke rutine efter så mange år? Du vil lige spørge om Elskov bliver rutine. Det gør det jo aldrig. Forhåbentlig. Det er jo ja, mystik og trolddom. Hvis man får penge for det, så gør det måske. Det med pengene, det er jo bare så, vi kan få brød i munden. Men altså, følelserne er de samme. Der er ikke noget der. Eller der er ikke noget anderledes der. Der er nogle af sangene på de nye plade, som har fået nogle hook undervejs. Også nogle af de ting, du har sagt omkring dem. Sikkert, ja. For eksempel bitter måle, eller bitter frugt. Ja. Hvor du langer lidt ud efter krigen i Afghanistan. Lidt. Meget. Jeg synes, det er ganske bekastet at besætte et andet land. Men lige ved, hvad den grund, man giver for det. Det er enten det er, om vi er med i Afghanistan, eller amerikanerne i Vietnam, altså det, eller tyskerne i Danmark. Det prøver jeg mig bare ikke over. Og så simpelt er det. Og så kan folk sige og tænke, hvad de vil. Da du sagde det der til, jeg tror det var Jyllandsposten, og sammenlignede det med tyskerne i Danmark under besættelsen, ja. Der var der jo et ramaskrig. Var det det? Det må jeg nok sige. Ja. Hvorfor var der det? Jamen folk, der skrev ind og sagde, jamen du burde skamme dig, de var flove over at have din CD-rom. At de mente, det var en hån mod de danske soldaters indsats i Afghanistan. Jamen altså, så var det da også en hån mod de tyske soldaters indsats i Danmark. Ikke? Altså besættet land, det er besættet land, ligegyldigt hvad for en grund man giver. Men der var også nogen, der sagde, jamen det er naivt at tro, altså vi kommer ned for at hjælpe dem med demokrati. Hvad, hvis ikke der var nogen kanadier og amerikanere, der havde hjulpet Danmark dengang under 2. verdenskrig, så var vi aldrig kommet af med tyskerne. Og derfor er det også fint nok, at vi tager ned og hjælper de afghanere, som gerne vil være med Taliban. Jamen, vil I det? Vil I have demokrati? Vil I ikke bare dyrke deres opium? Og så være i fred for os? Det tror jeg sådan set er det, der går ud på. Jeg synes bare, det er forkasteligt at besætte et land. Sådan er det. Og det er det, vi gør. Altså amerikanerne er ikke kommet og besat også nogensinde. Der er en forskel. Du tror ikke, at du kommer til at støde noget af dit gamle publikum, når du... Det er ikke noget at gøre med. Altså, hvis ikke vi ser vores mening, så er demokratiet dødt. Og friheden med det. Ja, vi tager noget lidt senere, når I har lavet lydprøver også. Nej. Vi overstår det nu. Okay. Vi overstår det nu. Okay. Ja. Men så tager vi det nu. Ja, det må du lige. Det er sgu i orden. Ja, det er cool. Jeg siger, vi overstår det nu. Ikke noget senere. Cool. Nej. Hvad hedder det? På pladen, den nye plade. Ja. Du har også langet lidt ud mod Botox og silikone. Du har også udtalt dig mod X-Factor. Jeg er ikke langet ud efter det. Jeg har omtalt det. Ja. Ja, der er ikke noget fordømmende i den sang. Der er noget fordømmende i den, der hedder Bitter Frugt. Yes, det er rigtigt. Jeg fordømmer, at vi er med til at sælge et andet af. Men jeg fordømmer ikke Botox og silikone. Det må de selv om. Det er jo bare en som Erik Jensen skriver, en revyvise. Om det fænomen. Ja. Men der er jo nogen, der siger, provokerer lidt, ikke? Men der er nogen, der siger, du er mod Botox og silikone, du er mod krigen i Afghanistan, du har ikke nogen mobiltelefon, du har formentlig aldrig nogensinde prøvet at tweete eller være på Facebook. Lever du ikke i et forkert område? Jo, jeg er en gammeldags mand med en gammeldags forstand. Jo, det gør jeg sikkert, men det er der ikke nok af. I den nogle dage, der er det et skældsord at være gammeldags. Altså ordet gammeldags er blevet et skældsord, ikke? Og moderne er et roseord, ikke? Sådan har jeg det ikke. Altså jeg forholder mig kritisk over for tingene. Det er enten de gammeldags eller de moderne. Jeg synes også, der var ting i gamle dage, der var forkastelige. Jeg synes også, der er ting i nutiden, der var forkastelige. Jeg bruger mig ikke om biler. Jeg bruger mig ikke om computer. Jeg bruger mig ikke om mobiltelefoner. Jeg går i cykler, for eksempel. Og bikinier. Højhælede sko. Gode opfindelser. Så du ved, jeg er sådan vælger imellem, hvad jeg synes, der er godt, og hvad jeg synes, der er dårligt. Så jeg synes ikke lige der med, om jeg er gammeldags eller moderne. Men kan man sådan lukke sig væk fra nutiden og sige, jamen, jeg holder mig her i min lille fortid? Hvem siger, det en fortid? Det er bare en anden måde at leve i nutiden. Så er det også gammeldags at køre på cykel.
Det siger de jo alle sammen, de gerne vil have, at vi gør det. Undtagen, når vi så gør det. For eksempel i Odense by, der må vi næsten ikke køre på cykel nogen steder. Men de siger alle sammen, lige her, Odense, det er cyklernes by, det er bare løgn. Men det er typisk for tiden. Der bliver sagt mange løgn, som vi skal tro er sandhed. Men vil du ikke gerne kunne snakke med dine børn? De går vel på Facebook og bruger mobiltelefoner osv.? Jamen, vi snakker ikke sammen over Facebook, vi snakker der sammen levende leje. Okay? Vi behøver da ikke et Facebook for at snakke med hinanden. Jeg ser dem jo, vi står foran hinanden i kød og blod. Og vil du ikke gerne kunne følge med i, hvad de snakker om, når de snakker Facebook? Og... Nej, det er jeg da ligeglad med. Fuldstændig. Okay? Vi snakker sådan noget, snakker vi ikke. De har sikkert opgivet mig. Er du blevet sådan en vristen gammel morfar? Altså, da jeg var ung, var jeg en vred, vred ung mand. Nu er jeg en sur gammel støder. Det er fedt. Rigtig godt. Der er for få sure gamle støder, synes jeg. Rygeforbud. Ja. Det er også en af de ting, som der virkelig får dig op af stolen. Det ligger i ordet forbud. Jeg bruger mig ikke om forbud. Det kan jeg ikke lide. Jeg kan godt lide, at vi har færdighedsregler med hinanden. Og der er almindelig moralske handel og vandel, ikke? At man stopper for rødt og kører over for grønt og sådan nogle ting, ikke? Så vi kan være i stue sammen. Ikke? Men når vi lever i et land, hvor der er 200 millioner biler, der hver dag fiser deres udstødning af lige op i låget på mig og mine unger, ikke? Så skal I ikke komme og sige, at vi ikke må ryge. Det gider jeg ikke. Det gider jeg ikke. Det er dommemoral, så det skriger til himlen. I det hele taget synes jeg altså, at en mand, der har et værtshus eller en restaurant, må sgu da selv bestemme, at folk skal ryge derinde eller ej. Okay. Og hvis det er så populært med ikke-rygningssteder, så må de steder, hvor der ikke bliver røget, de må blive utrolig populære. Men det bliver de jo bare ikke. Hvad med personale? Hvad med personale? Har du nogensinde set en bartender, der ikke røg? Der er med langt imellem dem. Men? Og du ved godt, når de står og steger bøffer, ikke? Altså, det er jo, jeg har jo også fundet ud af, det er jo meget mere, det er jo meget mere skadeligt, når folk de ryger smøg. De kokke, der står og steger bøffer, det siger det ikke noget. Eller bilosen, altså, hvor skadelig den er, det bliver der ikke snakket så meget om. Det er jo klart, altså. Det skal vi jo fejre ud til en side, ikke? Kan man stadigvæk være anti-autoritær, når man er 64? Hvorfor skulle man ikke være det? Frihed, det er for alle. Frihed er en herlig ting. Men bør man ikke være blevet en voksen og ansvarlig mand, når man er 64? Hvem siger, at frihed og ansvar er modsætning? Det hører det da ikke være. Der er jo den gamle floskel med frihed under ansvar. Det er jo netop det, jeg prøver at forsvare. Det er jo, hvad demokrati er. For mig at se. Man siger, at da fanden han blev gammel, så gik han i kloster. Ja. Du har tidligere nægtet at spille for kongehuset eller modtage en ridderkors. Ja. Men du stillede op til dronningens 70 års fødselsdag. Jeg synes, når hun fyldte 70, så kunne jeg ikke være bekendt at sige nej. Sådan er det. Men er Kim Larsen gået i kloster, nu er han blevet 80? Gået i kloster? Det er ikke så vildt, jeg kan se. Der er ikke meget kloster over det her. Det helt aktuelle ting, jeg vil spørge dig om, det er, regeringen kom med sådan en genopretningsplan her forleden. Men hvad for en siger du? En genopretningsplan. Ja. Jeg ved ikke, om du har fulgt med. Bare ordet genopretning. Jo, jeg følger med. Ja. Ja, det er 24 milliarder, der drejer sig. Det er jo lige det, militæret koster. De kan bare afskaffe militæret. Så passer pengene. Og hvis de så får inddrevet de der penge der, som bankerne og finansbanditterne, de skylder folket, ikke? Så tror jeg nok, at vi vil få lappet det hul i statskassen. Man forkortede dagpengeperioden. Man halverede den faktisk fra 4 til 2 år. Ja. Hvad har du med det? Det har jeg ikke rigtig tænkt over. Så langt er jeg ikke ind i det. Jeg synes, det vil være en god idé at afskaffe militæret. Så er pengene tjent ind. 24 milliarder. Det er lige det, militæret koster. Du siger også, at man kunne tage nogle af pengene fra, som alle de der finansfolk, de skylder. Ja, hvis de gad at betale dem. Her er bankerne, hvis de gad at betale dem tilbage. Eller hvis de er i stand til det. Det er de sikkert. Men de har vel gemt de pengene et eller andet sted. Hvad ved jeg, altså? Ikke? Ja, ligesom dig. Hvad har du? 40 millioner på bankbogen eller sådan noget? Sikkert, ja. Det må du spørge Peter Ingemann om. Og kan man ikke sige, der måske nogen vil sige, det er lidt letkøbt at sige, at brokse over, at der skal spares 24 milliarder. Det er jo let nok at sige, når man har en velspækket bankbog med 40 milliarder. Tror du ikke, jeg ville have sagt det samme, hvis jeg ikke havde noget? Det tror jeg nok, jeg ville. Mundt dog ikke. Er vi ved at være der, Svend? Ja, jeg tror, vi er ved at slutte nu. Du er 64. Hvor længe bliver du ved med at stå og spille? Det er da rart, du endelig begynder at snakke om musik. Det er jo sådan set det, vi er for. Så længe jeg kan. Og så længe folk gider at høre på det. Der er nogen, vil sige, at du synger den samme gamle sang, som du har sunget lige fra starten af. Det gør Solsorten også. Det er okay. Ja. Jeg er ikke sådan en, der vandrer mig hver andet år. Så skulle jeg også ind og have plastikoperationer og sådan noget, forandre ansigt og sådan noget. Det er ikke mig.
Jeg er ikke sådan en omskiftelig person. Altså hele den der ting, der også ligger i tiden, som også er moderne, men at man skal være omstillingsparat, den er jeg slet ikke med på overhovedet. Jeg er mig selv. Sådan er det. Jeg har hørt rygter om, at på den nye plade, der forsøgte du faktisk at lyde som Britney Spears på et tidspunkt. Nej, jeg overvejede at producere det på den måde. Men nej, det var ikke mig. Så omstillingsparat var jeg ikke. Hvad gjorde du? Prøv at fortælle, hvad gjorde I? Hvad siger du? Hvad fik dig til på de tanker der? Det ved jeg ikke. Jeg hørte sådan noget af det der moderne maskinmusik der, ikke? Jeg tænkte, det lyder sgu da meget skægt. Det er meget fintsomt og sådan noget, ikke? Men så fik jeg fat i noget af det, og jeg havde bare hørt det i radioen, ikke? Altså sådan overfladisk, mens man sad og læste aviser og drak kaffe, ikke? Og røg en smøg. Og så fik jeg noget af det. Vi sad faktisk i øvelokalet og hørte til sammen bandet, ikke? Og så sådan, når man så nærlytter det, så hører man det alligevel på en anden måde, ikke? Så ligesom om, at man støtte panden mod en væg. Der var ikke rigtig ligesom dybt i det. Det var sådan meget overfladisk, ikke? Jeg synes, der manglede noget ånd, ikke? Så den gik jeg udenom igen. Og så var jeg en old-fashioned man, as usual. Og det har du det bedst med? Sådan er jeg bare, ikke? Sådan er det, ikke? Jeg vil hellere køre på cykel, end at køre i bil, ikke? Og det kunne man måske tro, at dit publikum har det også bedst med det på den måde, ja. Det ved jeg ikke. Jeg har ikke spurgt det. Jeg tror, det vi har sammen, det er musikken, og det andet, det betyder egentlig ikke så meget. Perfekt. Godt.